Hans, du skal snave! Med Lisa! Jeg ved jo ikke, om Lisa vil. Rødt lys! Hvor løber vores blod hen? Der er gået totalt knald i systemet! Der er knald i systemet. Det sker nu! Kommendag er over os! Det her det er det vildeste, jeg nogensinde har prøvet. Simon! Hvad ved den stiveste er det, du har gang i? Han knaller, Simon. Spermagetter nærmer sig. Jeg kan bare ikke se pointen, Camilla. Jeg er en blandt flere tusind millioner af sædceller. Hvorfor skulle jeg tro, at jeg har nogen form for chance? Så ved vi jo begge to godt, hvem der kommer til at løbe af med sejren i sidste ende. Jeg mener, vi kunne også bare blive her i pungen. Bliv her i pungen? Ja. Oh my god. Der er ikke noget, der virker her! Der er ikke noget, der virker! Det er for sent. Det er nemlig ikke os, der bestemmer længere. Shit. Ja, sådan var det altså ikke, da jeg var ung og i brunden. Grib din magiske stav og knald mig! Er det ikke sådan noget, man siger? Jo, det er det vel. Jeg skal gennempule dig. Shit. Ja, det var måske lidt for meget. Nu sker der endelig noget. Jeg vil ikke! Yay! Samlet og gennemført. Ja,